I dag har vi fået en ny hund, som min mor hun sidder og holder. Hvad er det, hund? Det der. Ja, hun er ikke så, hun er min egen lille guldbas. Hun har lige lagt på mig i over en halv time. Ja. Like, hvis hun var nuttet, og ja, skriv en kommentar, hvis I vil det, men ja, det var så den video. Eller, ja. Hej hej.